ikke er mange, men ikke holde kameraet steady, så det falder sådan ned hele tiden. Men jeg har rettet op de gange, det skete, så har den op. Thank you.
Altså, jeg kan godt prøve det. Det fikker. Derovre er det, jeg tager over mod Padang igen. Padang? Det er en lang stigning der, eller hvad?